Klokken den er 5:30. Jeg skal lave mad. Sæt den ned. God formiddag. Jeg er lige blevet færdig med at redigere vloggen. Af min arm. Kors, det trak tænder ud i dag. Er du helt sindssyg? Så mange småklip og ting. Nå, nu vil jeg sætte en lader til, så vil jeg håbe på, at Karoline hun gider at gøre mit hår i dag. Det er hun lovet, så det håber jeg, hun gør. Nå, gang i mig. Det er, ja, vores koldhed dig, der får lov til at stå på timer for længe, så den er blevet kæmpestor. Ja. Det skal nok gå. Den er lige så stor, som den ellers er, skat. Ah, ikke helt. Lidt større. De sidste par timer gør ikke så meget. Jo, det er en kæmpe forskel. Håret må vente. Karoline, hun tager ungerne med ind for at se, hvad? Zootropolis ting igen, ikke? Nemlig. Det bliver så spændende. Og jeg tager det her, den her høstak til en frisør i stedet. Fordi vi kom frem til, at det ville se dumt ud, hvis jeg bare sådan klippede alt af herude i siden og så videre. Så yes, jeg må finde en frisør og se om der er en, der har en tid. Ja, det er også meget rart. Bare træls at bruge penge på hår. Et eller andet sted, og så lortet gror jeg ud igen. Nå, jeg havde lige en kammerat, der ringede til mig og spurgte, om jeg ikke skulle med ind i byen og drikke en enkelt hurrat søndagøl. Så jeg har pludselig travlt, så fedt. Yay. Så er jeg klar til at komme ud af døren. Mere eller mindre, jeg skal lige have noget produkt i håret og finde mig en langærmet og sådan lidt, fordi det der vejr er fandme ikke værd at samle på. Jeg glæder mig virkelig meget til, det bliver forår, sommer og ting, så godt vejr igen, ikke det der. Onsdag skal der være godt vejr, for der skal jeg ud og spille disc golf hele eftermiddagen. Nå, anyway, jeg skal ud af døren. Fantastisk. Nu må min bus gerne bare dukke op. Det er meget smart, vi har koordineret, så vi rammer samme bus. Så. Nå, vi er kommet ind i byen. Jeg har samlet Torben op i en bus, efter at hans kone derovre sad. Duk 1, nu vil vi gå ind og drikke en øl på Café Lava. Så ja. Men det bliver formodentlig uden telefon, fordi jeg gider ikke drikke øl overholdt i telefon. Ja. Nå. Vi fik drukket en øl. Nu vil jeg have dribbel op og fange en bus. Torben han vil ned og fange en kone. Ja. Og nogen. Og nogen, ja, kone og barn. Det er rimelig vildt, man kan samle det op på en bus. Okay, dårlig humor. Nå, jeg skal have købt ind på vejen hjem, jeg skal lige høre, om konen er færdig i biografen med ungerne. Og så tager vi den derfra. Oh, holy shit. Det her er så grunden til, at jeg normalt har en rygsæk på. Føj, det er tungt. Der har vel også kun været 6-7 kilo. Egentlig utroligt, de her tynde plastikfanter, de kan holde til det. Nå, nu vil jeg skynde mig hjem. Bum, så kom jeg hjem. Det havde været med mig hårdt. Jeg havde også en lille spidte smule med. Kilo pasta, 3 liter mælk, 1 kilo overgrøn, plus det løse. Nå, jeg må hellere få lavet mig noget frokost, fordi det har jeg stadig ikke spist. Jeg skulle pludselig skynde mig ud af døren tidligere i dag. Jo. Så nå, ja. Karoline og ungerne er hjemme her om snart, tror jeg, de skulle måske i H&M, jeg ved det ikke. Jeg skal i hvert fald lige lave mig noget frokost, og så går jeg i gang med at lave noget mad. Mikkel er dukket op. Lige så står uden for ryger. Nu venter vi sådan set bare på, at Karoline kommer hjem. Hun skulle hjem om en halv times penge. Så er der lige den sidste fødselsdagsgave, der skal afleveres. Og så skal vi have lavet noget mad. Og Mikkel han bliver til noget tirsdag, ikke? Jo, det kommer an på. Kommer lidt an på... Hvordan du lades? Så... Ja, hvis jeg skal arbejde i tirsdag også. Ah, helt sikkert. Så formodentlig til tirsdag. Nu får vi at se. Så kom Karoline og ungerne også hjem. Ja, og se Zootropia. Igen. Kan du stille skarpt? Det kunne du i hvert fald godt. Sådan der, Karoline. Zootropolis. Det er rigtigt, Zootropolis. Du har en gavestol derovre. Så har fået en salatskål, der passer til dit stik. Og så en... Sådan noget spændende, en bog eller andet. Hvem er firkantet? Cupcakes book, vi skal bage igen. Ja, den skal vi skam. Vi skal bage den der. De ser godt ud, ikke også? Ja. Vi sætter os til at spise. Børn, der stadig ikke dukket op. Jeg har fået at vide, at de skal lytte efter første gang. Nu må det være deres eget problem. Sådan der, folkens. Det har fandme været en hård dag. Jeg har stort set ikke lavet noget, jeg er totalt smadret. Så jeg vil drible i seng og falde i søvn. Fordi jeg er fandme smadret over den her weekend. Så ja, det bliver nok alt herfra for i dag. Og så ses vi i morgen. Yeah.
Thank you.